hvad som helst, for ikke at få det til at hænge i. Altså, jeg tror, den er lige oppe. Sådan håbede jeg på, at det ville være i aftes, da jeg var ude og kigge til den. Men jeg var sgu lidt bekymret. Så skal vi have delt den ud i 8 stykker. Det er altså lidt en øvelse at prøve. Nu den her, der er ikke, det der også er pointen i, at den har stået i køleskab, eller udenfor i hvert fald indtil jeg kørte rigtig efter nogle timer siden. Men dejen er stadig kold, kølig, og det betyder også, at den er meget lettere at arbejde med. Altså ligesom alt muligt andet, når det kommer i køleskab, så bliver det lidt tungere. Og derfor ville vi sagtens skulle bage et friståelsesbrød. Men jeg tror, vi skal gøre det på en... vi kan godt prøve, nogen der har lyst til at prøve. Det kan ikke have andet end gå mindre godt, ikke? Men så prøver vi på at dele det igen. Men tiden vil være længere, hvis det er et helt brød, man laver. Jo, altså ellers vil jeg sige 20-25 minutter, hvis vi snakker i boller. Når jeg snakker boller, så er det ikke sådan nogen, man står foran. Man hakker dem ud, det skal jeg vise jer. Så skal vi have en del af det der til.